det var så hårdt at modtage den sandhed, der var kommet. Hvad det var, der virkelig var sket. At det gjorde ondt hver gang, jeg skulle til at snakke om det. Det har jo ikke kunne komme ud. Alt det, jeg har gået og tænkt på, hvorfor. Og da så sandheden endelig kom, så var det så hårdt, så det var næsten ikke til at bære.
Det gik op for, at hun skulle ned i den båd der. Så gik det først rigtig op for mig, at jeg skulle afsted. Altså, hvorfor skulle jeg afsted? Og min mor, hun holdt ikke engang på mig, eller nu må bare gå. Jamen, jeg var nok i chok, fordi jeg fattede det virkelig ikke. Og så, at hun blev mindre og mindre og mindre, og til sidst var hun kun en lille prik, og ja, hvorfor slipper hun mig? Hvorfor ikke min storesøster? Hvorfor ikke en lille bror for mig? Og så kom der sådan en masse tankevring. Jeg fattede det ikke.